så. Ja. Malapit siya. Nagtingin-tingin kami. Tapos nakita niya sa labas doon. Sabi, ay, tinignan niya. Sabi na, ay, niya. Ano ko? Pang summer eh. Ang anak, nakapagta naman ako dito. Hindi ka na. Wala. Suki tayo. Suki. Behave soup. Kasi kung isa hindi kaya. Kaya dalawang opera. Ay, wala yata sila. Ja, fordi jeg har cyklet meget. Altså, jeg cykler. Så jeg tør ikke rigtig. Men hos Mika, han har en cykeltime derovre, ikke? Så jeg plejer at cykle det. Men jeg vil gerne have en. Ramal her? Hvad for noget? Ramal i store. Ja. Jeg tror, det er som kinesiske turister. Men jeg mener kun sådan en, der er guide. Nummer. Det er lige. Vi ved det ikke endnu, vi er ikke sikre. Vi har bare Ole. Hvad skal hun tro, ham eller mig? Det er jo absolut. Og ved du hvad, hvis jeg ved det, og hvad så? I don't care. Det er rigtig varmt. Det er dejligt tuk-tuk. Ja. Rejse igen. Vi har også. Jeg kan man kan høre. Er det fisk? Ja, nogle gange små fisk. Men der var ænder med. Der var ænder. Det var dejligt lige der skønne. Vi var på sol. Du var bare på en cykel, hvis Dennis mor kører, så kan du køre hver dag. Det kan jeg da godt. Ja, jo, aldrig. Det kan man godt. Det kan man godt. Når man har motor, så det er bare rundt i. Der er noget, der hedder bremser. Er jo noget med at noget. Det er nemt. Det er bare. Vi er hjemme nu. Lidt så. Nu skal vi gå. Og om vi læser. Hvor mor det med cykel. Jeg synes, der vil gerne have
og det Ja. jeg kunne godt finde nogen, der er mindre billigere. Ja, ja, vi har Kun bare fordi, at den er så stor. bare en mindre. Ja, Anna. Det er tirsdag.